Vi har læst novellen En vandringsmand af Henrik Pontoppidan og lavet en analyse. En mand vandrer rundt ude på en øde eng, da han pludselig kommer forbi et hus. Han standser og virker meget nysgerrig. Han går ind, og en stemme spørger efter navnet Katrine. Han ser en ældre dame ligge i en seng. Han tror først et lig, men da skikkelsen bevæger sig og snakker, går det op for ham, at hun er levende. Det er Katrine, som plejer den ældre dame. Hun bor i et hus ikke så langt derfra. Damen venter på vor herre. Vi har lavet nogle personkarakteristikker af vandringsmanden og Katrine. Vandringsmanden virker som en frisk nysgerrig herre, da han vælger at begive sig rundt og observere marker og enge en kold februardag. Men samtidig også nysgerrig, fordi han ser et hus, der fanger hans opmærksomhed udelukkende på grund af dets ælde. Da han vandrer rundt, kan man fornemme hans sørgmodighed på grund af, at han tænker på bøndernes hårde liv med pasning af marker under ladefodens stokkeslag. Katrine er i teksten nabokonen. Hun bliver beskrevet indirekte som en vredladet kvinde. I teksten står der for eksempel: hun var et tungt, karlehøjt kvindefolk med et udtværet ansigt og et magert kobberrødt bryst, der skimtede snøgent inde bag det ophængte kjoleliv. Det er altså en kvinde, der mere eller mindre står lige med en mand. Historien er bygget på nutiden. Alt det, der foregår her og nu. Der er ikke noget tilbageblik, og der er heller ikke noget fremgang på historien. Vi vil sætte historien ind under en kronologisk opbygning. Alt, hvad der bliver beskrevet og fortalt, kommer meget ind i en rækkefølge. Vi synes også godt, den kan sættes ind i en cirkelkomposition. Den starter med, at han går rundt ude på en øde eng, og det er ret fredeligt. Han ser sig lidt omkring. Den slutter også med, at han forlader huset og går udenfor og ser sig omkring. Han er meget fokuseret på omgivelserne og landskabet. Han ser nu landskabet på en helt anden måde. Den starter på en måde lidt ligesom den også slutter. Forfatteren vælger også i denne tekst at anvende en del billedsprog i form af sammenligninger. Igen bruges de som billeder på noget reelt og ikke noget, der gør det hele meget finere. Der er et eksempel, der lyder sådan: spidset ører som en frygtsom hund. Der fremstår altså her ikke særlig centralt at beskrive stemningen, men hellere de pågældende problemer, hvilket jo også var med til at give folket oplysning. Fortællerinstans. Pontoppidans novelle En vandringsmand er skrevet med en implicit fortæller. En implicit fortæller er en fortæller, som er alvidende og usynlig, også kaldet tredjepersonsfortæller, hvilket der også er tale om her. Et eksempel fra teksten kunne være side 1, linje 6. Der var altid en underlig sørgmodig stemninger, der vagtes hos som ved syn af disse bondens gamle lidelses- og kamppladser. Fortælletempoet er en fælles betegnelse for to tider, som anvendes til at beskrive den tid, det tager at fortælle historien. Til at finde ud af det, benytter man sig af fortalt tid og fortælletid. Den fortalte tid er ikke synderlig lang. Novellen udspiller sig over en eftermiddag og formentlig kortere. Den foregår højst sandsynligt samtidig med der, hvor den er skrevet, altså 1887. Da sproget er gammel også, og mange af ordene ikke eksisterer i dag. Fortælletiden er derimod længere. Fortælleren anvender mange tillægsord og laver en meget udpenslet beskrivelse af det miljø, han befinder sig i. Fortælletiden og den fortalte tid er altså langt fra hinanden.